ser træt ud, mand. Er du gal? Stop lige. Stop lige. Ja. Nu er der en flot. Stop nu. Han skal dø, han der. Bare dræb ham, hvis I ser ham. Nej, nu starter den forfra. I hvad? Daniel starter den forfra. Den er ikke god. Og hvor er din telefon nu? Der er i hvert fald ikke et andet. Skal... Hvad laver? Downers food. Hvad laver han derovre? Ja. Nu fik han sgu også stadig. Hallo! Ah, for helvede, mand! Hallo! Hallo? Hvor er det død? Nå, sker der altså ikke noget, hvis jeg sætter mig her? Nå, han var ikke død. Nå. Ja, ham der skal dø. Det var bare lige en matematik en. Det der.